Godmorgen, mit navn er Christina, jeg er 18 år gammel, og jeg bor her. Det jeg vil, det er, at jeg vil lige fortælle dig, at jeg er gået fra min ekskæreste, fordi at han ikke rigtig fatter noget, og han er ubetænksom, og han er meget barnlig, og bliver sur over ingenting, og bliver skidesur over ingenting. Virkelig aldrig. Og så her til morges, når jeg vågner, så begynder jeg bare at synge. Og den sang, den minder bare så meget om det, altså. Så den vil jeg lige synge, og jeg har selvfølgelig skrevet ned på min telefon, fordi jeg tænkte, hold da kæft, det er lidt trist, at det er en melodi, man kender, fordi jeg plejer godt at kunne skrive min egen melodier, men ja, det skulle bare ikke være sådan den her gang, det skulle bare være sådan her. Så, men jeg starter bare. Når jeg lige er blevet færdig her, fuck det kører. Nå. Siden du gik, har jeg hørt dig til helvede, fordi baby du har kun prøvet på at få mig helt ned, og du har prøvet på at gå, fordi du ikke havde flere løgne. Skatter, du må kunne forstå, at jeg virker lidt støjende. Så tag dig sammen. Hvordan kunne du gøre det her, når du ved jeg ikke vil se, hvem du er? Fordi du kun kan sove mine følelser. Jeg ved at du ikke har tænkt dig at trøste mig. Du er betænksom. Ja, du kan ikke tænke dig om. Skatter, du er ubetænksom. Det har du været siden du kom over mig. Og nej, han er ikke kommet over mig. Men nogle gange så virker det kraftedeme sådan. Kender ikke det seriøst, hvor jeg bare tænker, jamen, jeg ved godt, du ikke er kommet over mig, men nogle gange så virker det fandme sådan, når du skulle være så fucking sur, altså. Sure kællinger. Men det er der sikkert rigtig mange drenge, der tænker, fuck man, hende var bare helt amok, mand. Men sådan er I drenge altså også nogle gange. Så kartoffel, det står i det. Så fuck drenge og fuck piger. Vi er altså, vi kan være nogle idioter en gang imellem. Whatever.